Hej, folkens! Velkommen tilbage til en omgang speedrun med Sami og Siske. Jeres absolut yndlingsspil, som I stadigvæk er helt tosset med. Ja, det er så og hyggeligt. Og ved du hvad? Vi er selvfølgelig... Vi har smilet på, du vi ved, så vi skal tegne et smil, du! Et helt stort smil! Og jeg har hørt, at Siske tegner noget Nightmare Fuel. Det har jeg også gjort! Ja, jeg har tegnet et godt smil. Jeg har tegnet det smil der, hvor at man bare ikke kan undlade at være glad. Altså, man kommer bare til at se det bare... så tænker man bare... Og tænker man bare... Åh, det er det bedste smil, jeg nogensinde har set det der. Det er så godt, ligesom, når mit, ligesom mit smil vil være, når jeg har trykket på like. Så meget det? Smiler du, når du har trykket kender på like. Det. Ej, men jeg kender det. Jeg smiler også. Det er sådan, mit smil ser ud. Og, ved du, og hvis du ikke har trykket på like, ikke, så er dit smil altså ikke sådan der. Nej, det er så! Dit smil kommer til at være omvendt. Det er det faktisk sådan der. Dit smil kommer til at ligne mund og øjnene. Så, altså, det er et smil. Det, den er lidt, der er lidt curvy over. Du glæder dig ikke til at se mine. Ej, hvad det? Det er smil. Oh my god, den er... Hvis nogle gange ikke, så tegner du simpelthen for godt. Det. Hvad er det der? Jeg har bare lyst til at lave noget mega cursed i dag. Det der ikke. Det var, jeg hørte mig, at du vil lave creepy smil. Så vil jeg også lave creepy smil. Det der. Er det din? Ja. Yeah. Okay, den er faktisk fed, den der. Den er også til dig, så. Det er et tandfaste smil. Den mangler lige så lille shine. Den er fed. Oh my god, hvad skete der for din søde? Jeg kommer ikke til at vinde på den her. Nej, ja. Ja, jeg var andenpladsen! Ej, jeg var lavet sådan rigtig nightmare! Tænker det der smil? Det der, det ligner mere et, jeg myrder dig. Det var meningen, det var det, du skulle tegne, og ikke et mor. Højsja, det er sådan, min skolefoto kommer til at se ud. Ja, det er det virkelig. Jeg har tegnet den fra bunden, I swear. Men det er så detaljeret streg. Det ligner som om, du har bare indsat det fra Photoshop eller sådan noget. Det tager som et kompliment. Jeg har bare brugt ud store stroke og den tynde stroke-agtigt til sådan rynkerne. Altså, jeg forstår ikke, du kan tegne så godt. Det gør jeg ikke. Fisk! En fisk! Altså, så kunne vi jo lave den simple fisk. Ej, du laver ikke den simple fisk igen, vel? Den var så trist! Du kan være trist! Du er trist! Nå. Bare lige sige, oh my god, Svisk har bare haft en nederen dag. Siski startede hans støjdag dårligt ud. Jeg ved godt, hvorfor han gjorde det. Det er fordi, han ikke havde ret seng. Vidste I godt, det faktisk havde videnskabeligt bevist, at hvis man redder sin egen seng om morgenen, ikke, så bliver ens dag faktisk bedre? Det lyder som noget, en forælder ville sige. Sådan, ej, nu skal Junior, nu skal du huske at lave din seng. Ej, mor, det gider jeg ikke. Men så får du en dårlig dag. Så skal jeg nok sørge for, at du får en dårlig dag. Skal jeg nok sørge for, at du får en dårlig dag, Junior. Okay, vi laver en cute fish. Jeg vil gerne prøve at være lidt mere kreativ og bruge min fantasi lidt mere. For jeg synes, min fantasi var ikke så stærk sidste gang. I dag, der bliver jeg god. Laver du en god fisk, eller laver du en noobfisk, søde? Hvad mener du? Hvad er en noobfisk? Den, du lavede sidst. Ja, søde. Ved I også, hvad der er sødt? Det er, hvis I kommer til vores event, som det står nede i beskrivelsen. Okay, jeg synes faktisk, min fisk begynder faktisk at tage form. Det mangler bare et ansigt. Åh, jeg har 100 minutter til at lave et ansigt. Jeg skal skynde mig nu. Åh, jeg har lavet så fisk. Den skal du glæde dig til. Jeg har lavet en lille cutie pie. Så der. Okay. Jeg synes, den her den er fed. Nej, jeg er helt færdig! Hvad var det? Er det din? Hvad? Du griner af den! Fisker! Det er basically den tidligere fisk, du lavede den engang med baggrund. Ja! Yeah. Den er faktisk okay. Ja, se, det var det, jeg ville gerne have lavet sådan en. Jeg ville gerne have lavet Nemo. Og så men så lavede du det hele hav i stedet. Den er også flot. Kaja er her. Jeg har set Kaja er. Oh my god, hvorfor er det så dørk? Mega dørk! Det er ligesom en yndlings-Pokémon, det er stuntfisk. Stuntfisk. Det der er hverken under vandet, det eller er, en fisk. Det er en sandstrand, det der. Det er... Jamen en sandstorm med en candyfloss, der flyver væk. Men vinderen er... Okay. Jeg vandt ikke! Hvorfor kom I ind på sådan en lav plads? Jeg kan godt lide, hvad var det, du tabte over? Du tabte over verdens mest simple fisk. Du har sådan en helt vildt avanceret, flot en. Og så er der sådan en lille grimmer, Jan, en der. Det var flot af det sidste. Ja, søde. Sådan er det, når man ikke er så god. En regnbue, cute. Nej, okay. Det er nok en af de fedeste ting, vi... Jeg kan jo ikke huske farverne. Det er egentlig bare farverne, men... Jeg kan ikke huske farverne i en regnbue, præcis. Okay, jeg skal lige have en flot baggrund først. Vi skal lige have en himmel, den er blå. Okay, det handler bare lige om at kunne huske rækkefølgen.
Taste the rainbow. Ja, det er jo desværre ved det, ikke? Det er ikke det er jo desværre, ja. Hvis jeg havde lidt mere tid, ville jeg faktisk gerne have lavet noget sjovere. Hvad er det? Jeg ville faktisk gerne have lavet en, der spyttede regnbuen ud af munden. Men jeg tror ikke, jeg kan nå det, for jeg er allerede i gang med at tegne. Åh, man, det går da så meget fedt. Det er... Jeg synes, det er værd, man har lige nu. Det der med, det regner meget. Jeg synes, det er så meget, som du ved, se anime værd. Det er lidt dejligt. Det er lidt værd til det. Jamen, hvad laver I på en regnværsdag? Der vil jeg faktisk gerne vide ned i kommentarerne, hvad I laver på en regnværsdag. Hvordan synes I, tiden går bedst? Da man var lille, ikke? Der havde man, når det regnede. Nu er man voksen. Nu sidder jeg og siger, yes, det regner, fordi så kommer der regn til min græsplæne. Okay, nu er du gammel, søde. Nu er du gammel. Den her regnbue bliver fin. Den er lidt simpel, fordi det er sådan lidt begrænset, hvad jeg kan lave med regnbue. Udover, at jeg havde den der fede idé, som jeg ikke kan nå at lave. Det er godt, du havde en fin idé, jeg ikke lavede det, fordi så vinder jeg bare. Ej, jeg synes faktisk, det er sygt nok, når du vinder. Du bliver så glad. Ja, yeah, jeg har lavet en god en! Vinde nice! Har du lavet noget godt? Ja, jeg har faktisk lavet noget, jeg faktisk godt kunne være stolt nok til, at jeg faktisk kunne vinde med. Okay, det har jeg faktisk. Jeg synes faktisk, min er faktisk okay. Det glæder jeg mig til, så. Hvad er det, personen bliver ved med at skrive? Er det din? Ja. What? Det er min, den krop med guld! Okay. Yeah! Okay. Den får altså lige 5 stjerner, den der. Den var faktisk ideal. Hvad får jeg normalt? Hvad der står? Det er en havfrue. Altså, er, vi skulle tegne en fisk sidste gang. Det er en meget spøjs regnbue. Er det din? Ja. Yeah. Den er også fin. Yay! Den er også, den er også lidt sød. Det er lidt underligt, hvordan regnbuen er mellem to skyer. Thank you! Nej! Den er nej, Kaja! Nej! Den er fed! Oh my god, hvad sker der for Madsen-familien? Bare owner i deres regnbuer i dag. Det ligner en regnbue, der er ved at gå ned, lidt ligesom solen. Det er godt nok noget en trist regnbue. Prøv at se, hvor lidt lys der er i den farver. Der mangler at blive tænden. Vinderen er... Yeah! Se mig! Jeg vandt! Jeg troede, jeg var på listen. Wow, jeg er på 5. Du er mindre end ham, den der noob, der har skrevet russisk. Jeg tabte over en, der skrev russisk. Du tabte også over en, der putter regnbuer. Jeg vil sige, den forstår jeg godt. Jeg vil sige, I laver nogle stærke regnbuer, I to. Briller! Okay. Det kan godt være, at vi skal lave noget nice ud af den her, altså. Jeg kan jo ikke nå at tegne noget. Jeg er så dårlig til det. Okay, jeg vil gerne koncentrere mig lidt på den her. Ja. Men nu har jeg jo ikke vundet. Nu har jeg jo ikke vundet længe, så jeg bliver lidt for tryhard. Det er nemlig lige det. Det er ikke okay, jeg ikke vinder. Jeg sidder rigtig og koncentrerer mig, fordi jeg har ikke engang fået lavet brillerne endnu. Det er det der med 3 minutter virkelig for lidt tid. Altså, den kunne være værre. Det kunne den. Det lyder ikke særlig godt. Den kunne være værre. Ej, i starten der lignede det lidt, jeg havde tegnet noget andet. Okay. Jeg synes også lige pludselig, tiden flyver, ikke? Jeg synes, altså du synes, min tegning er nice. Det kan jeg allerede sige nu. Det er fordi, du tegner mig. Okay, jeg ved ikke, hvor god den her, den er. Jeg har også en bedre tanke i hovedet. Lol. Det er Villas. Det er Villas. Det er Villas. Jeg kan det glasses. Ej, det er altså brille. Det der lyn der. Det beskriver virkelig, hvad det er. Det er vel, altså, det er vel Harry Potter, I guess. Men altså... Swag. Well, okay, det er i hvert fald et forsøg, det der. Det er det da. Det er sådan negativt for at sige det på. Det var sej! Det er Kaja. Det må næsten være Kaja. Det den er faktisk Kaja. Fed, den der. Du ved, der er bare en, der bare håbet på at kunne tegne den firkant der. Ikke fordi det var briller, vi skulle tegne, men fordi personen bare ville gerne tegne den der. Ej! Hvad? Det er meningen, at du laver sådan en, du ved, sådan en artopistol. Hvad sådan sej, og så bliver den lidt tyk. Det er sådan en røv, jeg har på hagen. Du skulle synes, det er så... Hvorfor er det lort? Det var briller, man skulle tage. Ja, det er Kajas. Det må være Kajas. Den er fed. Det er min søde. Nej, jeg troede, det var Kajas. Vent, så kan du dårlig stjerne, eller hvad? Nej, jeg gjorde ikke. Vent, Rønner. Det er alle de gode spillere, der er i top 3. Men så du troede, det der over i venstre side var Kaja? Jeg kunne faktisk ikke finde ud af det helt, hvem det er. Nej, så du... Ja, okay, jeg går og spiller fodbold nu. Ej, se hvor nice vi er. Vi er gode. Ja, prøv at se på den top 3 der. Jeg kan godt lide den top 3. Det er også bare selvfølgelig, alle tegner mig. Det er fordi, jeg er nem at tegne på sådan... Det er fordi, du er nørd. Jeg har mange kendetegn. Blomster! Oh my god, cute! Nu skal jeg lige tænke lidt kreativt, fordi det er sådan, der er mange måder, man kan gøre det på, så det er mere... Du skal bare tegne mig, sød. Er jeg ikke en blomst? Jo.
jeg har faktisk ret svært ved at tegne blomster, og jeg elsker blomster, så det er faktisk en ting, jeg øver mig meget på. Jeg er jo palmepigen og plantepigen jo. Altså, jeg er sådan typen, jeg glæder mig næsten til at se, hvad andre har lavet af blomster, faktisk. Min elsker. Åh, det glæder jeg mig til. Jeg har mindet den lidt. Det er en sød blomst. Den er faktisk meget sød. Det er sådan en lille en. Det er i hvert fald, men det er blomster. Hov, det skulle være flere tal. En stjerne. Det er også en blomst. Det er blomster. Virkelig simpel. Det er desværre. Det skal være blomster. Hvad er din? Yeah. Lol, den er sød. Don't steal. Lol. Han stjæler blomster. Yeah. En blomst, en stjerne. En blomst, en stjerne. Stadig også en blomst. Okay. Hold op, den har mange blade. Det er ruser, er der normalt. Det er bare en lang med nogle blade i toppen. Se, det er et buket, det der. Mange tak. Den er til dig. Åh, hvor er det sød. It's for you. Giver du mig en virtuel buket? Hey, der er to blomster. Det er to stjerner. Det er to. Den er to blomster. Eagles to stjerner. Hvor Kajas? Ja! Åh, prøv at se. Kom til en fisk, Pauls. Yes, fisk. Så er du mig. Så er du mig. Okay. Fordi Kaja fik kun... Hvad var det for den her Kaja-tegnet? Ej, okay, jeg synes, din idé var fed. Den kunne jeg rigtig godt lide. Et ansigt. Ej, det var svært. Kan bare tegne et creepy smil igen? Skal jeg gøre det? Nej, ja! Well, det er jo et ansigt. Oh my god, skal jeg bare gentage den samme? Et eller andet den stil. Et eller andet sjovt. Okay. Jeg prøver lidt... Jeg er bare ikke god til at tegne ansigter! Nu får den også bare et hoved i stedet. Lav mig også et rigtig klamt ansigt. Jeg kan lige så godt bare lige meme den lidt. Det er fint. Okay, så jeg prøver lige at lave et lidt dejligt klammo ansigt. Bare en fantastisk måde at slutte den af på den allersidste tegning. Så kan I få en lille tutorial om, hvordan det er at lave klamme ansigter. Så kan I altid tage det til jer og lave jeres klamme ansigter. Det lyder ikke godt, det her sæde. Hvorfor griner du? Jeg har faktisk noget til et ansigt. Jeg tænker bare, okay, der er så mange muligheder med at lave ansigter, så kan vi lige så godt lave et eller andet sjovt ud af det. Det der, når du griner på den måde, så ved man bare, okay, du har lavet et eller andet totalt meme-ish. Jeg sidder også bare sådan, du ved, totalt rolig med musen, og bare lidt så stille tager min tid. Jeg glæder mig faktisk næsten mere til at se Kajas reaktion på. Jeg glæder mig til at se, hvis jeg synes, sådan der. Min er så cursed. Ah! Oh my god, jeg glæder mig til at se folks reaktion på den der. Så cursed, den jeg har lavet. Det er min også. Min er sygt cursed. Det var total meme-ish i dag. Er det Kaja? Det må det næsten være. Hvis det ikke er din, så er det Kajas. Trist! Hvorfor den trist? Hvorfor græder den firkanter? Den græder firkanter, den der! Well, det er to gode ansigter. Det er flotte ansigter, det der. Men det ikke de er ser stjerne godt ud. Det er ikke nær så godt som min. Okay, det er ikke Ja, ja! Du ved, når make-up'en lige skal tages af, du ved. Det var ellers et godt forsøg. Det var ellers et godt forsøg. Det var... Jeg elsker, hvor mimisk folk er i dag. Jeg er mega fan af det. Endnu. Nej, det kan jeg heller ikke lide. Der var den. Hvorfor laver jeg sådan nogle grimme ansigter? Hvorfor er det så spooky? Det er et ansigt. Den er glad. Ved du, hvad det er? Yeah! Holy moly, du fik mange point. Men prøv at se top 3. Det er alle de tre seje mennesker, der er i top 3. Oh my god, jeg fik lige meget. Let's go! Det var en god afslutning. Det var sjovt. Folkens, vi håber, at I har hygget jer rigtig meget med at se Speeddraw. Hvis I gerne vil se mere Speeddraw, så husk altid at lægge et like. Og så må I selvfølgelig også altid gerne, hvis I har andre spil på Roblox, I vil have spillet, så må I altid gerne lægge en kommentar med ned i bunden. Meget gerne. Så vil I i hvert fald, hvis vi vil sige. Vi vil sige rigtig mange tak for at være så med. Og ja, bye bye!